med 2.300 transistor. Startet der. Men der har så været computerchips før det der også. Det er jo så ikke verdens første elektroniske kredsløb, jo. Så der er jo så også lavet former for CPU. Men det var nok den første CPU, så Central Processing Units i 1000 nanometer med 2300 chip. Det vil godt prøve at få fat på sådan en der, for sjov skyld. Så skal man nok, det kan godt være, at man køber den løs. Der var nok nogen, der har haft sådan en gammel lommeregner. De har siddet i de der Busicom Calculator. Der er nok nogen, der har pillet dem ud en gang, og så gemt dem, så sælger dem løs for sjov skyld. Så man kan skam godt købe dem der. Man lige gør man nok på eBay, man kan søge på dem jo. Man kan så søge bare på Intel 4004, man kan jo søge på det, om der er nogen, der er interessant, ja. Det koster så, det ved jeg ikke, måske 1000, der koster nok et par 1000 kroner. Det kan godt være, at de ikke er så dyre, men det koster nok mere end et par 100 dollar. Det koster nok mere end 1000. Så det er så 1000 nanometer og 2300 transistor. Kom i november 1971. Jeg var født i 66, så det ved jeg ikke, så jeg var så 5-6 år gammel dengang. Det er jo så det der lommeregner firma Busicom. Det er den der lommeregner her, som er bedre. Det er så en anden udgave, det er en Unicom 141P, som også er bedre. Man gik ind i en forretning, måske i starten af 1970'erne, der havde de sådan nogle bordlommeregner. Hvor de, eller på et regnskabskontor, en lille virksomhed. Så jeg tror, der er et bedre foto længere nede i den her, om den rigtige lommeregner, der sidder i den. Så man kan også søge på de der to lommeregnernavne, for det så sidder den så inde i. Så men det var så bare chipen, jeg vil have der, så det er nok endnu dyrere at få fat i lommeregneren. Det er så den der Unicom 141P, kan man så søge på. Og så, nej, den hedder så Busicom 141PF, det er så ikke dit billede af den der. Så man kan søge på lommeregnernavnet, også de to plus chipsnavn. Den ser så sådan ud, 4004. Og så er det en, der er åben her, så er der så en dims derinde i. Og de, så, de der ben der har så nummer og tal og sådan noget til register og alt muligt sådan noget. Så det er altså allerede der, at der er meget kompliceret til. De findes så med en hvid keramikpakning og en keramik og en plastikpakning. De blev brugt i den første kommercielle mikroprocessor på den der Busicom Calculator 141-PF 404. Den blev også brugt i pinballsmaskiner, pinball games. Så og der var lavet, ja, 10.000 vis af dem, jo. Så det er, også, det er så på en stor størrelse på Intermuseum. De er lavet ind i 300 gange størrelse, som skulle virke en dag i 300. Det er på Intels museum i San Francisco, den der Silicon Valley der. Og det er så det der Busicom, og så laver de en hurtigere version af den der 4-bit, som er noget mere hukommelse. For 2300 transistor op til 3000 transistor, også 1000 nanomillimeter. Og det er så i 500 kHz, det er så under 1 meter, en halv megahertz. Der er så 1000 megahertz på en gigahertz. De er oppe på 5800 megahertz nu, eller 5,8. Så det er under en halv megahertz. En halv tusindel af en gigahertz. At den der, og så 1000 nanometer. Nu laver de jo på 10 nanometer og 5 nanometer. De er på vej ned mod 3 nanometer, plus at de jo så endnu mere mindre. Det er så den der 8-bit, der kom i midten af 1972, 808. Sådan en vil jeg også gerne have for sjov skyld. Den koster så 200 kHz, altså 0,2 MHz. Eller 0,8, men 0,2 og 0,8. Den kan så sikkert er hurtigere, fordi den kan så putte dobbelt så meget data. Jeg har også lavet på 1000 nanometer. Nu er den helt oppe på 3500 transistor.
så, men den er så ikke kraftig nok til at kunne køre DOS, så det er så ikke lavet PC-computer, det der. Den kommer så i en forbedret version. Så det er det, jeg skal læse på engelsk igen, og så er vi oppe i under, så er vi gået over megahertz, så er vi oppe i 2-3 megahertz, så er vi gået over kilohertz, så nu de begynder at blive megahertz hastighed 2-3. Der er jo 1000 megahertz på en gigahertz, der er så helt op på 4500 transistorer og 600 nanomillimeter. 600 nanomillimeter, det kom så i april 1974, der var jeg jo sådan 8 år gammel og sådan. Jeg fyldte i november 1976, var jeg 10 år gammel. Da jeg var 8 år gammel, kom den her. Så kom der en 8085, som jeg ikke, den kom så i marts 1976, der fyldte jeg 10 år i november, så jeg var 9 år gammel der. Så og det var 6500 transistorer, lavet 300 nanomillimeter. Der var jeg så, jeg tror mine forældre var lige sådan skilt, jeg boede i Høje Gladsaxe dengang, mine forældre havde nok lige blevet skilt dengang. Jeg boede der til jeg var 8-9 år gammel, tror jeg. Så det var så lige der mine forældre blev skilt omkring der. Hvad kom det i sigtet? Det er så den første. Det kom så 1978, men der er jo så 12 år gammel her. Jeg var 12 år gammel i november 1978, var jeg 12 år. Og var ved at blive teenager, gik jeg jo så i, det ved jeg ikke, om jeg går i 7. klasse eller sådan. 6. 7. klasse, man går som 12 år. Det er sådan 86. Jeg havde ikke rigtig, altså i små klasser, da jeg gik i 5. 6. klasse, der havde man altså ikke rigtig computer, men det havde man i, da jeg gik i 9. klasse, havde man sådan nogle Piccolo, ikke sådan nogle PC-computer. Man havde sådan nogle fra Kommunedata, sådan nogle, der hedder Piccolo, sådan nogle EDB-maskiner, elektronisk databehandling. Havde de sådan nogle computerrum med sådan nogle store, man kunne bare spille på dem jo så. Men der var sådan noget EDB-lager, tror det hed EDB-lager. Man skulle lære at bruge sådan en EDB-computer, det havde de sådan en computerrum. Men det var sådan noget, man kunne ikke spille på dem, de kørte ikke DOS og sådan noget. Altså så helt op i starten af 1980'erne, ja. Så vi også i 1978 der. Nej, de der folkeskole, der var firma, der hedder Kommunedata, de solgte sådan nogle Piccolo, sådan nogle meget sindssygt dyre computer. De har sikkert solgt dem til en helt godnatpris til folkeskolerne, så de ikke har forstand på dem, så de bare betalte, det var 100.000 kroner, 50 kroner per computer, de slet ikke kan køre, de kunne hverken køre det der. De havde deres eget styresystem, de kunne ikke køre det der MS-DOS og sådan noget. Hvor mange er der? Det er den der 46, det er den 26.000, 29.000 transistor og 300 nanomillimeter, 5 megahertz til 10. Det er så den samme, jeg har derinde, bare en 8088, som kom året efter. Så nu så 80, 85, 86 og 8 kom den der året efter, 1979. Og samme antal transistor, de er sådan en, det er bare sådan en lavprismodel. Det er den jeg har derinde, bare fra fremstillet fra AMD, 29.300 nanomillimeter, så det er den ældste CPU jeg har nu. Ja, den laveste, så jeg selvfølgelig rigtig gerne have den her Intel 486, vil jeg gerne få fat på den her. Men den er så set, der ens, den jeg har, men den er så bare et nummer mindre. Så jeg har så den der 186 har jeg. Det var så 55.000 transistor, 55.000 transistor og 300 nanomillimeter. Så er vi helt op til 6 og 25 megahertz, så går vi over 10 megahertz grænsen. Jeg ved ikke om de gjorde over der. Nej, det gjorde de allerede her. Gået over 16 megahertz, så er det så 20 megahertz grænsen. Det er så den første over 20 megahertz, 25 megahertz. Den der 186, der er ikke rigtig nogen computer lavet med den her. Og AMD har altså også lavet nogle af de der Fujitsu og Siemens, fordi de havde måtte lave dem under licens. Sådan en 188, som jeg ikke rigtig kender, der er nok samme antal transistorer og sådan noget. Og der er også helt op til 40 MHz, 55.000 transistorer. Men der er noget med, at de der 186 er ikke kompatible med noget af de der PC-hardware.
så de sprang den her 186 over, fordi der er indbygget noget i, i den CPU, som ikke var hardware-kompatibel. Der var et eller andet indbygget på den her, som ikke var hardware-kompatibel. Så IBM PC, de sprang den her over, fordi den var ikke kompatibel. Der står et eller andet der. Ej, der står Pro i personlig computer på grund af integreret hardware på 8086 design med Debes systemer i tanken. Den var inkompatibel med hardware brugt på den originale IBM PC 8286, den var blevet valgt til at efterfølgeren 8086 på IBM PC AT på andre PC kompatible systemer. Det er derfor man ikke finder den der 8086. Men der er så lavet nogle computer med den der 186, så står der navne på forskellige her. Så man kan godt finde en eller anden gammel computer med den på et eller andet sted. Så men nu har jeg CPU'en, der er så meget sjovt. Så jeg har heller ikke den der 286'eren har jeg heller ikke. Den har vi ikke der. Den er så kommet i februar 1982. Men den første IBM PC kom altså i 1983, så man kunne så godt bare have lavet med dem her. Det gjorde de så ikke. Sikkert bare for at tjene nogle flere penge. Men det er så den, der først over 20 MHz. 25 MHz lavet på 150 nanometer og første CPU over 100.000 transistor, 134.000 transistor. Så men der er så ikke sådan en, man kan lave den, men der kunne spilles nogle primitive DOS-spil. Det der Microsoft Disk Operating System, MS-DOS. Der er også noget, der hedder PC-DOS, som IBM brugt. Så med det der MS-DOS bliver lavet sådan nogle primitive computerspil. Det kan, den der kan køre sådan nogle de her primitive computerspil. Kan også køre Windows 3.11 kan køre. Så. Men den her kan køre Windows 95, den kom så i 1985. Den kan lige en 386 DX kan køre Windows 95. Så det er så den ældste. Hvis man skal lave sådan en retromaskine med Windows 95 på, så er det den mindste, kan man fat i sådan en 386 DX. Den kan køre Windows 95. Jeg ved ikke, kan ikke huske, hvad Windows 98, Windows 98 kræver nok sådan en 486. Men det kom så også, at de jo kom meget, det var kun, vi er jo helt til oktober 1985, det var så kun to år før, men lige så, for jeg skal have mere drik nu, fordi jeg er tørstig altid. Så den blev også lavet af AMD, fremstillet med os, AMD og IBM blev lavet med os. Og så 12-40 MHz. Og så er der fra 150 nanomillimeter til 100. Det er så den første CPU på 100 nanomillimeter og 275.000 transistor. Så det er den første Intel CPU på over en kvart million transistor. Men der er så mega sløv, så der var sådan en ung mand i starten af 1990'erne, så er det ikke sådan en CPU der, man vil have sådan 386, det var sådan en der langsom. Og så var der noget, der var Syrix, der er også noget, der hedder Syrix, der lavede, den vil man heller ikke have. Også AMD, det var så man heller ikke AMD dengang. Okay, de der Intel 486 DX 2 og 4. Det var dem, man skulle have. 486 DX 2 og DX 4. Og så kom de der, den første originale Pentium kom i 1993. Men der var også så nok været sindssygt dyr dengang. Så de kostede 50.000 kroner eller andet kæmpe, for 50.000 eller andet kæmpe beløb, man ikke havde. Fordi man er ung og på SU eller kontanthjælp, så har man jo 30.000 til en computer. Så. Nej, nogle af de der. Første Pentium. Og Pentium nummer 1, den bliver altså solgt der. 7-8-900 dollar blev solgt der. Til mange, mange tusind kroner. Så.
det var så 386. Så det var sådan en, der var ikke særlig kraftig. Det var ikke en, man gad at have, hvis man skulle spille computerspil dengang. Så i hvert fald ikke en, man gad at have. Det var sådan en langsom en, som man ikke gad at have, sådan en her. Så det var sådan en 250.000. Den findes i en 386 DX. Så jeg vil selvfølgelig gerne have sådan en. Det er klart, det er ikke sådan lige, man går blå og vis og finde den. Men der er sådan nogle retro-maskiner, nogle gange folk, der sælger dem. Der er også nogle gamle IBM-computer med en 386 på. Med 386, men det er så mest SX. Det skal være en 386 DX. Jeg tror, den der SX, det er den uden matematisk processor på. Men ved du hvad, vi skal også videre, der er ikke så meget strøm på. Men det skal jeg så lige læse om, og så er der 486'eren. Det var så der fra 486'eren, det her, de der sådan nogle gamle gamer PC'er. Det er nok mere fra 486'eren, de første sådan rigtige gamer PC'er startede til med Windows 95 og Windows 98. Så men det kom altså, de kom altså i april 1989, så Windows 95 kom altså først i 1995, så altså før det, 1995, der brugte man det der Windows 3.1. Så det man brugte Windows 3.1, hvor der lå den der MS-DOS 6.1 der under 6.22 eller sådan noget, 6.2. Og så lå det der Windows 3.1 op på. Og så når vi kom frem til 486 DX, og så kom DX 2, kom så nogle år efter. Så det er nok, i for eksempel 1995, så har det nok været sådan en 486 DX 2 med Windows 95 med grafisk. Det har så været det hele vilde der. Fra 1995 havde man sådan nogle computer med Windows 95 og en 486 DX2. Det kom i 1984, så det er så den fjerde generations af Intel CPU'er, altså en 486 og en 186 og 286 og 386 og 486, så der er faktisk den femte. Der er så også 186, men den springer de over. De springer den der, men der er så en, der hedder en 186. Så de springer så den her over der. Og har jeg så en, der hedder 186. Det er mig ikke klar over det, men der er der. Der er en 186. Jeg har også den ende, og der er også en 88. Og der er også en 486. Den findes altså også. Men de springer mig over, de siger 486 og 4286 og 4386, så de kalder den så, de springer så den der 186 springer de altså over på en eller anden måde. Men der er så lavet computer med den på. Så den 50 MHz, det var så den første CPU, som kom op på 100 MHz. Jeg tror, kom op på 100. Det bliver altså fremstillet af mange af, men den er så designet ham der, Pat Gelsinger, der er ham, der er CEO, chef for Intel nu i dag her. Han har designet den der, fremstillet af Intel, IBM, AMD, Texas Instruments, Harris, Semiconductors, UMC, det er også sådan en semiconductorfabrik, SGS, der er så lavet mange forskellige. Så den er så i... Det er så den første CPU på op til 100, den der DX4 100 MHz, den første på 100 MHz, og det var sådan helt vild, ligesom en Intel Core i9, det var sådan en helt vild drømme CPU dengang. 8 kilobits cache, jeg tror den var i den første CPU med over 1 million transistor. Den går fra 100 nanometer til 60, 100 nanometer til 60, det er nok den sidste DX2. 1,2 til 1,6 millioner transistor. Så kan man, og så den blev så efterfulgt af den originale Pentium 1 i 1993.
Så den er helt tilbage i 1989. Der var jeg altså, jeg følte 20 år gammel i 86, og jeg var altså 23 år gammel der, da den kom. 23 år.